Her har ni ham, Daniel Aranis. Ja, Dustin, 100 meter på bakhjul. Blåstrømmen var 6 år gammel. Bak ham er hans pappa, David Blaze. Og vi skal have en liten cross freestyle. Den tog skal bare ligge lidt i den rampe skal bygges. Og så skal det med at flyge 20 cm højden af vandet. Half man, half drunk, after clubs, bad boy, that's what's up, after bucks, crush crews after us, no days, we Så jag får ta den rampen, nästan på plats är den. If I write rhyme, I write check. Who's the boss? Who's the boss? Don't shit, cause I might shout. If you don't feel me, then you can't touch me. Trust me. Get it right, dog. We ain't never. Och så har vi klart den första tur på rampen. Här kommer David. Freestyle high kick. Och Dustin med bägge benarna. En kämpe applaus. Endnu en gang er det David, som lige skal lægge lidt. Tjekker, at alt fungerer. Og så bremserne var bra. Så skal vi have midt på. Og Rummenigge op bagpå. En liten gummi på ryggen. Hjelm på hovedet. 21 liter benzin skal brændes op. Og det er Martin, som skal fordele dem. Bilen er på plads dernede. Sådan, så brænder det. Og her har I ham. Den var på vej. 3, 2, 1. 30 meter hen ad banen, mine damer og herrer. En kæmpe applaus til Rummenigge. Den eneste mand, som kan køre BMW. Så kommer Patrick. Meget ganske tynde den bretter. Næsten ikke nok til at bære Martin. Og her kommer han op. Morgans gamla bil. En liten applaus. Mens han drejer i et stykke. Og så er vi med til aftenens første crash test. Her kommer Patrick i den begagnede bil. Og se så her, mine damer og herrer. Han træffer Martin der. Sådan en kæmpe hånd til Martin. Daniel Aranis havde en lille utur i sidste vecka. Så her har Dustin bilen til ham. Rampen er næsten på plads.
brystplads, så gør vi op med. Daniel Ranis og første mand op over. Så er de klar, publikum, for her kommer dem. Første gang på to hjul. Op på rammen, og han holder balancen. En stor applaus til Daniel Ranis. Men vent lidt, I kan sagtens applaudere noget mere, for her er David Glass også på 2 hjul. Og se så der, han vender bare rundt på 2 hjul og hele vejen tilbage. Så kan I se det på tribunen også. Der var en hånd på rattet. Oj. 2 gange 200 meter på 2 hjul, mine damer og herrer. Ja, det er bra. Det var længe lidt. Og så venter vi på David. Og så kommer det midt på midten til en samlet applaus. Her har ni dem. For første gang på 2 hjul. Daniel Ranis og David Glass, mine damer og herrer. Jeg har en liten stunttrik, som bare tager 3. Præcis, så man kører på cykel, så er det nemt at holde balancen, bare man har fået nok. Og der stander han næsten. En applaus til Daniel igen. Er de klar? Sidste chance for at få taget et foto eller et billede. Lidt tilbage, lidt mere fart. Og så kommer han herop på 2 hjul igen. Nej, det fungerer ikke, men jeg ved hvorfor. I glemmer. Og der har de ham op på 2 hjul. Denne gang holder han balancen. Jamen er det ikke bare hjerteblå, men damer her, for anden gang 100 meter på 2 hjul. Endnu et forsøg. Hampild vender rundt på 2 hjul i traktoren. Og denne gang fungerer det. Sådan, mine damer her. 180 på 2 hjul i 15 traktor. Sådan skal det køre. Og der kommer ned, ind på midten, så modtager endnu en applaus for jer. De sidste instruktioner for Daniel. Mine damer og herrer. Sådan, nu brænder det. Og her kommer Johan. Oj. Au. Sådan der, mine damer og herrer. Vent lidt ind midt for kommer ham. En stor applaus til Johan. Kummet som lægte Rigeland. Så du det i mitten? Og vi er nu klar til den første tur op over. Her har ni Martin med første forsøg. Vær så god, Martin. Op. Nej. Og så rundt på det 4. En stor hånd. Applaus til Martin. Det är för hög bilen ser ut som igen. Men det var bare første gang. Vi forsøger igen.
Martin forsøger igen op over rampen. Og se så her. Endnu en gang. Nej. Men rundt på alle 4 hjul. Sådan. Applaus til ham. Men lidt en fat. Så han kan se, hvad han kører. Kan det vara en Nissan kanske? Nej. Fransman. Och så är vi klara till gång nummer 3. 2, 1, 2, 3 och 4. 4 hjulen runt på igen. Ännu en applaus till Martin. Och då går det snabbt. Jag är inte kun på tribunen, ni ska applådera. Det är på bägge sidor, mina damer och herrar. Och så är vi klara till gång nummer 4. Endnu en kulderbytte for Martin. Her kommer han. Og rundt på alle 4 hjul igen. En kæmpe applaus. Han træffer rampen nu. Og for 5. gang sådan rundt. 5 gange, mine damer og herrer. Bilen fungerer næsten ikke mere. Her er rampen, og nej, ikke for nok. Rampen skal lige flyttes lidt, så han kan få lidt mere fart på. Og en liten skub for David Glaze. Det er ben har specielt bygget til dette. Så for 6. gang forsøger vi. Han kan selv den 6. gang. Her kommer han op over. Og rundt kommer han. Endnu en applaus til Martin. Är du kulan på? Jajamän. Om bilen nu kör så försöker vi igen. Men här kommer David Glaze. En liten skov så fungerar det bra. Gang nummer 7, mine damer og herrer. Og nu med en liten hjælp. Her har han Martin op over rampen igen. Nej, det fungerer ikke. Det var på bilen og så sådan. Kæmpe applaus til Martin. Whoops. Fy fan. Hej. Oj, där kom det lite gras. Vi skal nemlig bruge den gamle Corolla endnu en gang. Ja, det er nemlig ved tur til Patrick. Han har sin helt egen version af bowling. Og til bowling, mine damer og herrer, skal man bruge en kægler. Derfor kommer den gamle Corolla nu op på bakenden og stå. Husk at det er på grund af den lille barne, der findes sælger disse posters, mine damer og herrer. Bare 30 kroner. Jeg håber, I har haft tid til at købe Monster Truck Posters for at hjælpe dem lidt af barnen. Så nu, mine damer og herrer, er kicken kommet op. Patrick sidder i sin bowlingklub. Måltid er sådan 60 km i timen, så skal den træffe den gamle Corolla. Her kommer han. Se nu her. Nej, det var ikke det.
Den fungerade inte, den begagnade bil. Han var bara 1,50 meter hög, mina damer och herrar. Och här kommer han sådan, och hela vejen rundt med bilen. Det gik en liten snap. Den nådde inte på porten som vi kommer her. Vores indlæggen Monster Rocketberg, Daniel Ranis. Erfmannen, som born to be wild. Så en kæmpe applaus til ham, for her kommer han, mine damer og herrer. Daniel Ranis på sin Monster Harley. Der findes bare en af denne Harley i hele verden. Daniel rejste selv til USA for at købe den. Og just præcis som sine monstertruck-brødre, mine damer og herrer, så kan den køre over biler. Den vækker 3 ton. Motorcyklen er 5 meter lang. 2,2 meter bred og næsten 3 meter høj. Get out on the highway. Adventure. Whatever comes my way. Yeah, now we're gonna make it Så er det den del, vi skal til nu, mine damer og herrer. 4 biler. Så her har ni dem, mine damer og herrer. Det er Big Tour Time. Applaus til Martin og David Gleis. I var sin Monster Truck! Martin planer lige den første bil lidt, så der ikke rykker bakke over, når de kører op over første gang. Snart ryker Volvo, snart ryker Volvo, snart ryker Volvo.
Och här kommer Martin. Go, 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 go! Inte mycket bil tillbaka nu. Ja.